Koopas tæppe længere fremme. Oh ja! Fuld fart frem! Pas på! Har du fundet dit kørekort på gaden, hva'? Du slipper aldrig godt for det her. Jo, jeg gør. Min onde plan går fuldstændig efter planen. Nu flyver vi snart over noget vemmeligt kviksand. Ja, og så går turen ikke længere for dig. Alt for hurtigt, alt for farligt og alt for højt. Jeg ved ikke, hvad der er værst. En bagsædeschauffør eller en søndagsbilist. Der er Koopa. Ind i skyerne. Vi sniger os ind på ham. Jo, men hvis Koopa ser, så er vi færdige. Det gør han ikke. Jeg har en Koopa-sikker plan. Toad, begynd at ryste tæppet. Hvad var det? Det var bare mig. Jeg tror, det er kulden her i de højere luftlag, der gør mig lidt forkølet. Hvis du føler dig generet af højden, skal jeg nok hjælpe dig. Straks. Så er det her, du skal. Nej! Kviksand! Nu kan hun ikke redde sit rige. Og nu skal jeg trække tæppet væk under Mario-brødrene. Fanget! Koopa! Hvor er prinsessen? Hun er nede i sandkassen. Vi redder dig! Vel gør jeg. Hallo? Pidget Expressen? Det er Kong Koopa. Send mig lige nogle Pidgets. Straks. Hvad skulle jeg gøre uden en tæppetelefon her? Alt for hurtigt! Alt for lavt! Vi kommer nu, prinsesse. Hold hovedet højt. Tak, venner. Det sandt var for kvikt. Pidget, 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 Pidget. Pidgets! Pidget, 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 Pidget. Jeg har fået nok. Jeg står her, gør jeg. Det ender galt. Tæpper er det bedste Pidgets ved. Nu har jeg løsningen. Jeg kan jo deres sprog. Pidget, Pidget, Pidget. Pidget, Pidget. Pidget? Pidget! Pidget, Pidget, Pidget! Pidget, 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 Pidget. Hvad sagde du til den? Jeg sagde, at hvis den ville have et virkelig lækkert tæppe, skulle den smage Koopas. Pidgets, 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 Pidgets. Stans i tåbelige Pidgets. Pidgets, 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 Pidgets. Det skal I få betalt, de dumme bliktude. Koopa har hukommelse som en elefant.
De to er som skabt for hinanden. Næste stop, prinsesse. Hvad med tæpperenseri? Jeg er ked af at gå, men vi er nødt til at gå ud og købe ind. Lad os se, hvad vi mangler. 1 kilo druer. 1 kilo druer. Et stykke ost. Et stykke ost. 500 mandariner. 500 mandariner. Leila er en stor mand. Du har ret. Lad os håbe, at han ikke kommer for tidligt. Og lad os også håbe, at vores dumme kusiner ikke dukker op. Kom nu. Ja. Husk at lukke døren. Ja, selvfølgelig. Mario og Luigi. Er jeg her? Jeg er vist lidt tidligt på den, tror jeg. Mario-brødrene er sikkert ude og købe ind. Så kan jeg sidde og slappe af. Sådan. Man kan ikke tage fejl af de brede skuldre og den brede nakke og de brede hår, kan man vel? Mario og Luigi? Nej, vi er ikke Mario og Luigi. Vi er Luigina og Marianne. Vi er kusiner. Ja, og synes du ikke, at vi ligner dem? Det siger alle mennesker til os. I minder mig mere om Gør og Gokke. Jeg er smuttet. Nej, vi skal nok finde Mario-brødrene til dig. Vent nu lidt, Luigina. Hent dem så. Vent nu lidt. Hvorfor skal jeg altid gøre det beskidte arbejde, hva'? Vi ses om lidt, skatter. Nå, fortæl mig så alt om dig selv, Lyle, søde ven. Din fødder ligger ligesom i mit skød. Fortæl mig noget, jeg ikke ved, Lyle, din store, dumme dreng. Du er så... De lugter. Lyle, undskyld. Nej, sikke noget. Du er til på den, er du ikke, hva'? Kommer du ikke lidt sent? Marianne er ret at se dig. Smut så. Luigi, lad os tale sammen. Ja, der. Hvad er det, der foregår? Lyle, jeg beklager. Mig og jeg skulle købe ind. Jeg kom tilbage så hurtigt, jeg kunne. Og så kom din kusine? Ja, det beklager jeg virkelig. Luigina gik ud for at lede efter dig og Mario. Jeg begynder at blive bekymret. Jeg må hellere gå ud og lede efter dem. God idé, Marianne. De er nok taget meget, meget langt væk. Lyle, husk, nu har vi aftalt at gå ud og danse. Danse? Nå, Lyle. Det er helt utroligt. Tænker du er, Lyle, det er rart at se dig. Det er også rart at se dig med bukser. Hør, Mario. Marianne og Luigina har overfaldt den stakkels mand. Jeg kom i sidste øjeblik. Det må du virkelig meget undskylde, Lyle. Juhu, Lyle! Lyle, skat. Vi kommer for at sige farvel. Farvel? Jeg troede ellers, vi skulle ud og danse. Ja, men vi har lige set Mel Gibson, og nu vil vi hellere med ham. Sikkert helvede, Lyle. Mel Gibson. Hvad er der galt? Jeg ville godt have været ude at danse. Og så kommer Mel Gibson og stjæler mine piger. Det var så med ret god, Lyle. Au. Husk det så alle sammen. Dans med Mario. Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now.